Social angst er en samlet betegnelse for frygt, negative tanker, nervøsitet. Jeg føler mig altid, som om jeg er i spotlight. Worn out places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. The tears are filling up their Hvis folk kritiserer hvert ord, jeg siger. no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. Eller hver bevægelse, jeg tager. Nogle gange føler jeg mig handlingslammet. Jeg ved bare, at jeg kommer til at sige eller gøre noget, som får andre til at tage afstand fra mig. Find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very. Jeg har ikke lyst til at fortsætte på den måde. Mit liv er som den ene skræmmende performance efter den anden. Children waiting for the day they feel